Velkommen til Falck Safety Services. Når du ankommer til træningscenteret, skal du huske, at der højst må køres 20 km/t på parkeringspladsen. Husk, at bilen skal bakkes ind ved parkering. Ved din ankomst skal du henvende dig i receptionen, hvor du som kursist vil blive indskrevet, og dernæst anvist et bord, som du skal sætte dig ved og afvente instruktøren. Hvis der er booket overnatning, kan nøglen afhentes i receptionen efter kl. 12:30. Husk, at udtjekning skal ske senest kl. 10 på afrejsedag. Skal du selv betale for kurset, er det vigtigt, at betalingen finder sted inden kl. 12 på kursets sidste dag. Skal kurset foregå på havnen, skal du naturligvis ikke tjekke ind i receptionen på Falck Safety Services, men bare ankomme på havnen. Skal du møde på havnen i forbindelse med undervisning, skal du selv sørge for transport. Skal du på et OB2-kursus, skal der forevises billedlegitimation ved indtjekning. Efter registrering vil du blive afhentet af en instruktør ved det anviste bord i kantinen. Godmorgen, jer. Godmorgen. Velkommen til Falck Safety Services. Husk, at have alle dine papirer underskrevet og klar. I kantinen spises der efter fastlagte spisetider. Ved buffeten bedes du anvende bestikket, som er placeret ved maden. Efter endt brug af stole skal disse sættes på plads. I receptionsområdet findes der en telefon, som kan benyttes i nødstilfælde. Der finder du også hjertestarter samt skumslukker. Som kursist bør du orientere dig om de tilgængelige slukningsmidler, som findes på skolen. I søredningshallen findes båre, genoplivningsudstyr og hjertestarter. Husk på, at rygning, som også indbefatter e-cigaretter, kun må finde sted i udendørs arealer, som er beregnet til dette. Efter endt kursustid skal du som kursist være opmærksom på, at du selv skal ringe 112 i tilfælde af svær sygdom, ulykke eller brand, hvis receptionen er ubemandet. Du skal tænde strømmen til værelset på hovedafbryderen. Denne findes inden for døren i hovedhøjde. Rygning på værelset medfører en bøde på 3.500 kroner. På hvert hotelværelse findes der en folder, som du bedes læse igennem. Denne folder indeholder vigtige informationer og en liste over ting, som kan købes i receptionen. Hvis alarmen nedtages eller manipuleres, medfører dette bortvisning. Find det nærmeste brandtryk og orienter dig om din flugtvej. I tilfælde af en alarm skal du stille på mønstringspladsen. Denne findes på plænen ved flagstangen uden for Falck Safety Services. Her skal du afvente ankomsten af redningsmandskabet. Efter endt kursustid har du mulighed for at benytte motionsrummet. Tag en cykeltur, cykler udlånes gratis, løbe en tur eller blot slappe af i opholdsstuen eller gratis benytte det trådløse netværk. Jeg tror, du bare var den. Ja, tror jeg også der. Lad os komme ud. Ja. Det er været sprit og brand. Jeg ringer 112. Husk, at ved en alarmering til alarmcentralen skal du melde
hvorfra der ringes, Der er brand i vaskeriet. hvor det er sket, Nej, der er ingen mennesker hvad der er sket, og hvor mange der er kommet til skade. Ved ankomst af redningsmandskab kan du hjælpe dem ved at anvise vejen og fortælle dem, hvad du har set. Og tilbage med en hånd, når vi får den første. Falck Safety Services har en række retningslinjer, som skal følges. Vi vil nu gennemgå disse. Vær bevidst om din egen og andres sikkerhed. Ophold i øvelsesområdet er kun tilladt sammen med en instruktør. Forlad ikke holdet uden at give din instruktør besked. Udleveret sikkerhedsudstyr skal benyttes i øvelsesområdet. Det er ikke tilladt at være påvirket af nogle rusmidler i kursustiden. Vi forbeholder os ret til at bortvise ved bestyrket mistanke. Rygning er kun tilladt efter aftale med instruktøren. Dette gælder også e-cigaretter. Medbring ikke lightere i øvelsesområdet. Falck Safety Services kan ikke holdes ansvarlige for skader på briller, ure med mere. Mobiltelefoner skal være slukket i kursustiden. Fingerringe må ikke bæres under praktiske øvelser. Hvis du under eller efter kurset har forslag til forbedringer eller ønsker at klage, forefindes der blanketter til dette. Blanketter udleveres ved henvendelse i receptionen. Klage skal være skriftlig, og Falck Safety Services i hænde senest 7 dage efter endt kursus.